Nu, mand. Det er græshopper, ja, ja, og nyere. Åh, det er portionsanretning, og det var dejligt. Nej, ja. Det er også hyggeligt, at det er Thai-familierne sidder og deler. Jamen, skål, Mette. Jeg synes, at skål for Mette, der har rendt rundt og sørget for mad til os. Tak. Og fisk og fisk i palmeblade. De bliver leveret. Det er rigtig godt. Det er jo nogle blade, ikke? Jeg tror, det er ved siden af. Det gør det fedt. Det er stærkere. Og så den der finder manden har vundet. Nu er det ikke her. Ja, det er så fisk i rød karry, ligesom en fiskefilet. Det er nærmest en roulade, de har lavet. En fiskerolade. En fiskerolade. Ja. En mini. Ja, ja. De findes jo aldrig stoppe. Faste dame. Ja, kom du bare. Jeg vil ikke spise mere.